Mason og Xiaomi står nede ved Medbay. Lasse... Okay, lyst til Xiaomi, han er safe. Ej, den skal jeg også have. Der er en rød. Og så død, så... Hvem var det, der løb forbi der? Bimse, Lasse... Okay, bare se, om der var nogen. Okay. Hey, Xiaomi, hvem var det, der stod og var klar til at scanne lige efter dig? Der stod et par stykker. Ja, det var Mason. Ja, Jakob var der. Det var Mason. Jakob var der ikke. Det var dig, mig, Nico og Mason. Og det er også meget belejligt. Hey, person, der skal confirme alle sammen, når de er døde. Okay. Ja, men det er jo nogen, der ved, de skal gøre det. Hvor går folk hen, der lyser og slukker? Lasse, hvor gik du hen, der lyser og slukker? Ja, okay. Damage, hvor er de henne? Okay. Det er lidt som om, at hver ting er ved, hvor livet er han. Ja, det... Ja, okay, det må jeg gætte? Må jeg gætte? Det er i Midtbay. Det er lige ovenpå, scanneren. Scanneren, ja. Så det skete, da okay. Vi skrider. Okay, jeg kæmpede så også på Lasse og Bimse henholdsvis, fordi jeg så Lasse, da lyset slukkede, gå nedad, da mig og Xiaomi går opad mod lyset. Mig, eller jeg ved i hvert fald, jeg var på vej opad mod lyset, eller jeg var på vej deropad. Altså, der kommer... Jeg skal lige finde rundt i, hvad fanden det er, jeg siger. Jeg prøver op til at fikse lyset, når det er, at den så er fikset, når det er, at jeg er der i midten af yden, så vælger jeg at hoppe ned til kapitæret i stedet for, fordi jeg skal have en bitte vandkande, som så der kan være en lille blomster der. Yes. Og så ender vi med at have det der kæmpe gruppemøde op ved admin og op ved greenhouse, hvor der jeg tænker, hvor lang tid har I ikke lige været deroppe i toppen, hvis der I har slukket lyset deroppe, og der er I stadigvæk opgaver, altså. Den der download, hvor han løber langt hos mig, den tager altså ret lang tid. Ja, den tager ret lang tid. Det er en long task. Jeg har haft min Yeezys på og sprintet hele vejen ned og snuppet en vandkande, og så også kommer derop igen, og vi står og danser frem og tilbage med en anden uddansker. Det kan du faktisk godt nå, fordi vi gik hen og klarede shields bagefter os. Altså, jeg følger bare med i hver ting rundt. Det er rigtigt. Jeg laver ikke noget. Normalt stemmer jeg ikke på 7. Men jeg er ret sikker på Lasse lige nu, fordi du er meget anklagende lige nu, Lasse. Du er meget anklagende. Jakob er enig om, at du vidste lidt for meget om de lige, Værsinger. Fordi jeg siger til mig selv, hvis de to er døde, så er det Lasse. Det er ikke Værsinger. Værsinger. Xiaomi kan bekræfte, jeg stod oven på Xiaomi. Jeg stod oven på Xiaomi i lejsene. Det kan ikke have været mig. Det kan ikke have været mig. Jeg var... Værsinger, Jakob Toss. Au. Så kan jeg råbe kamp, jeg havde der. Eller dobbeltkill mere, eller så bliver vi dobbeltkillet mig og Xiaomi. De eneste, der er derhenne. Hvis det er dem, der er derinde, og vi er de eneste. Jeg bliver lidt sur på Anton, hvis han ikke går med på den her. Lasse og Jakob. Jeg har kun opgaver. Ah ja, firing også. Jeg skal til cafeteria, Xiaomi. Jeg skal til cafeteria. Please. Bare lige gå med cafeteria til mig. No. Er vi fucked igen, eller? Disconnect. Rip. Haha, Bimse! Okay, der var du hurtig, hva'? Det er Anson. Hvorfor fik du reporten? Fordi du dræbte ham! Jeg sad og spammede R, eller den der... Fordi jeg tænkte nok, at du ville bare ende med at dræbe ham, da vi gik sammen stacken. Hvilken stack var det? Vi var oppe i Reactor, så mig, Anson og Damage på vej ned, da lyset går. Anton vender om midt i det hele, så mig og Damage er forrest. Han catcher sig op til os, fordi døren er lukket, og så dræber han lige da vi stakker op ad ned ad døren.
Og jeg sad og spærrede med R, fordi jeg tænkte, at jeg kan vende med at gøre det. Og insta skylder han bare mig. Okay, it's very simple. Vi stemmer slet ikke. Jeg skipper. Og men en anden ting. Det kan jo... Der har været to kills. Og Lasse er disconnected. Men der har været to kills. Jeg var AFK i starten af hele gamet, for da jeg skulle forklare, hvorfor jeg vendte op deroppe ved lyset før, der bider jeg mig selv i læben, fordi jeg gerne vil spise pizza. Så jeg sender mig AFK for at fikse det, og så kommer jeg tilbage. Og så ledte jeg bare efter nogen, jeg kunne gå med, og det var derfor, jeg mødte jer derovre. Vi så mig alle sammen på AFK i starten. Ja, det er fint. Jeg skipper alligevel. Men I så mig alle sammen på AFK i starten. Det var fordi fucking... Arklass, spøgelser og det der klass, der skipper jeg lige færdig. Okay. Og der er meget så... Jeg mangler wires. Se. Kom nu, boys. Jeg offrede mig for det der. Kom nu. Løs den og løb. Nej. Hvem er det? Vi andre to var sammen, jo. Jeg tænker ikke, du stikker af ret hurtigt. Så, men du dræbte ham legit, inden du gik derop. Ja. Skal du søge mig? Du dræbte en foran mig lige før. Du kan ikke få overbevist mig lige her. Den båd er sejlet for længst. Men du lavede den dummeste fejl og accuse mig. Som har gået sammen. Anden løb jeg op med det samme. Lortespil. Ja, jeg har sådan noget, man kan se sådan en fake tale sådan noget. Det har jeg slet ikke kigget på før. Og så er det fucking uheldigt at Lasse disconnecter. Ja, det er vildt. Hvordan du er? Ja. Caller den fra start af! Hvorfor beskylder du også to forskellige? Det er uheldigt. Fordi jeg ikke har spillet spil med en 2 timer. Det er uheldigt. Men må jeg... Hallo, men... giv mig lige noget credit for at call den ud allerede i første vote. Ja... Jeg hørte intet. Men det var rigtigt, jeg sagde Bimse og Lasse. Det var derfor, jeg var AFK. Og jeg var næsten så sikker på Lasse, jeg havde lyst til at stemme på 7'er. Min historie var stadigvæk sand. Altså, jeg var hele vejen nede i kapitæret, og jeg var stået og fik taget og den vi, der. Og... Jo, det er rigtigt nok. Vi mødte Jakob dernede, men Jakob sagde bare ikke noget. Nå. Vi tillader os at lave sådan en event kill her. Når vi går ind i reaktoren. Håber der. Det var lige sket det der. Men hvordan fik du? Hvor var det henne? Det var mig og Nico kom ned til bunden af den der O2. Ja, jeg var også dernede, og jeg sad og trykkede også. Du var. Jeg så ham her meget ikke. Så du ikke mig dernede? Her meget ikke. Hvorhen? Okay. Jeg synes han har meget længere range end os. Ja, nu er jeg sådan lidt... Det undrer mig lidt. Jeg var ellers big sus på Anton lige før, fordi han gik ikke med os, Nico. Han valgte bare blive inde. For mig, selvom jeg bare prøvede... Hvad, Bimse, hvor er du henne? Nej, du har lige været imposter for... Bimse, hvor er du henne? Okay, fint. Jeg løb mod spawn for at klare den der task, hvor man skal fylde den der vanddug... Eller ikke vanddug, den der gastank op. Og så løb jeg hen, fordi... Ja. Jeg løb sammen med Xiaomi derned. Og så tænkte jeg, okay, Xiaomi tager den bare. Så jeg løber til spawn. Og så kommer jeg tilbage, ser Xiaomi er død, møder Værsinger og Nico på vejen. Okay, et, jeg så der ikke. To, vi så livet falde om. Vi så det faktisk falde om, så det er sådan lidt. At jeg også, du startede ved launchpad, der lavede du den der med benzinen der, og så går du væk, og så kommer du tilbage til launchpad, selv... Jeg blev aldrig færdig med det. Nej, du kan ikke fortælle mig, at du failer ved at holde musen inden, like. Den køber jeg ikke. Så fortjener du at blive smidt ud, baseret på, at du ikke kan finde ud af at fylde tanken op, altså. Jeg tror altså ikke, det Bimse, han havde alt mulighed for at dræbe mig, da vi var alene.
jeg har løbet med. Vi har stadig 30 sekunder tilbage. Rolig nu. Jeg er bare træt på Lasse. Hvem var vi i admin? Mason var oppe i greenhouse. Så var yes. Det var jeg også. Ja, Eddie, du stod i admin, og der var en til. Jeg var lige gået op i admin. Lige op til dig. Så var der nogen, der så Anton op på? Var nogen, der så Anton nordpå? Nordpå. Anton siger slet ikke noget. Han siger ingenting. Jeg er stadig big sauce på dig, Anton. Han laver altså, jeg stemmer mig selv, fordi jeg failede den der. Oh shit, man. Der er no way, du sailer og holde musen inde. Han mindgamer os. Jeg har været død endnu, ikke? Ja. Hvor i alverden ligger det body? Hvor fanden? Det må være inde i... Ja, jeg ved godt, hvor det er. Rul nu, Anton. Jeg vil lige få... Må Lasse ikke godt forklare? Ja, Lasse, kan du ikke okay. Der er en report. Jeg løber ned til communications, hvor der er, det ligner, at Anton han løber i den samme retning, og så løber han halvvejs ind i communications og ud igen, og så er sådan lidt sådan... Det er lidt weird, men når det er, at jeg er lige ude for en åbning til communications, så lyser jeg report-knappen op, og så er sådan... What? Jeg kan ikke se. Jeg har ikke set kroppen nogen som helst steder. Og jeg ved ikke, hvad det er, at Anton laver, fordi lige når det var, at han kom op fra toppen af, men han gik ind i communications og straks ud igen, men der var vist nok ind i communications, så kroppen den var. Så Anton, jeg ved ikke, hvad det er, du laver. Jeg går og leder efter bodyen, fordi jeg kom ned fra kafeteriet, skulle over i React og forklare min task. Så da jeg går ned og ser lysen, ved du, så ser jeg, må jeg få lov til at forklare? Ja, så. Thank you. Så ser jeg report bodyen, knappen lyser op, så tænker jeg, communication. Så går det ind kort. Kan jeg se hele rummet? Nej, det er ikke der. Skal jeg til at gå over i locker room? Men så når du derned og trykker på knappen. Du okay, locker room, så skal du ikke begynde at bevæge dig opad, ligesom du var i gang med. Jeg troede først, jeg var gået forbi bodyen. Du har lige sagt, at du har lige sagt, at du vil ind i locker room, men du løber opad. Det skulle jeg til, da du reporter. Lasse, hvor selv du kom fra? Jeg siger, at det kommer op fra. Jeg har været oppe ved office, hvor jeg har uploadet den der fil der. Jeg kom fra office. Er det der, hvor man også fik så lights? Det er også der, hvordan man fik lights, ja. Det kan jeg sige, at det er rigtigt så. Fordi jeg så deroppe ved lights. Det er lyset. Eller? Altså, er det lige nærheden af, hvor livet ligger jo. Damis, hvor er du henne? Jeg så Damis løbe ned i starten af communication. Jeg så bare noget brug, så jeg ved ikke. Okay. Anton, jeg forstår stadigvæk ikke, hvorfor det er, du løber ind i communication, så ud igen, og så vil du lede efter kroppen, det og så vil du ind ved computeren, men hvorfor gå ind til computeren og kigge på doorlocken og ikke report? Jeg var jo 10 sekunder. Anton, vi voter ikke på 7. Vi skipper? Ja, okay. Skipper, men på 7. Ja, fordi jeg sætter... Eddie, Lasse, Jakob, okay, sos. Okay. Jeg følger bare jer andre. Det er ikke sos, hvis der er stor chance for, at der er to imposters, altså. Okay. Se, nu er det lidt det var ikke Anton. Han stod, fordi det var ham, jeg var sås på, så... Okay, så det er ikke Anton. Men jeg er nødt til at lige spørge om noget. Jakob, hvorfor løber du væk fra reaktoren, når den begynder at nedkøle, eller nedsmelte? Den startede lige da jeg gik ud, jo. Jeg kunne ikke nå tilbage. Kunne du ikke? Nej, jeg kunne ikke. Kan vi ikke lige få etableret, hvor kroppen er henne? Okay, jeg snakker lige hurtigt. Jeg løb rundt mellem office, admin og greenhouse. Sammen med Anton og Eddie. Og jeg mister så begge personer. Jeg troede Anton gik opad mod greenhouse. Jeg løber op der, der er ikke nogen personer. Jeg tænker okay, det er lidt mystisk, fordi ja, han er bare gone. Løber jeg ned, tænker okay, han nakker Eddie et eller andet sted. Løber ned og finder hans lig i bunden af venstre side af ydet.
Hvem var det, der løb væk? Hvem var det, der blev rapporteret at løbe væk fra reaktor? Mig? Jamen, det var... Nej, du løb bare væk, da den begyndte, og så siger du, kunne nå at... Det var fordi, jeg gik ud af det der rør, og så begyndte den. Ja. Så kørte den der tilbage, og så blev det der... Og det kan jeg sagtens sige, at det er rigtigt. Og hvor var Mr. Eddie? Det var det, der skete. Det rum, der er ved siden af reaktor. Der havde jeg to tasker, tror jeg, det var. Og lige hurtigt, 15 sekunder tilbage. Hver ting er Nicol, Lasse, I var i reaktor, ikke? Jakob, var du med op i reaktor? Ja, og så gik jeg lige der til sidst. Okay, jeg ser mig Eddie. Han var den eneste, der var i nærheden af livet. Ja, ja. Han votede også før, by the way. Ja. Ja, jeg er okay, med på det. Jeg er med på det. Ja. Jeg var helt nede i kafeteriet og lige diverted power over ved reaktor. Du har været over... Okay, hvor er folk henne? Er vi ikke ret enige om, hvem det er? Hvor er folk henne? Fordi vi står altså, en stor gruppe ved ydet. Nej, stop. Jakob, stop. Okay. Vi står en stor gruppe ved ydet i midten, ikke også? Jo. Jeg løber nedad mod cafeteriet, og alle andre I splitter op. Er der nogen, der doublede back i den gruppe, der er jer, der splittede op ned mod reaktoren? Så er I nogen, der lige gik tilbage sådan lige hurtigt eller sådan noget? Nej. Okay. Fuck. Fordi han ligger derinde. Hvor ligger? Han ligger der, hvor vi stod i en gruppe alle sammen, hvor I gik ned i rektoren. Jeg går ned i kafeteriet for at få divert den power, som jeg løb forbi før. Altså, jeg siger bare, hvis mig, Nico og Damage gik sammen i en tid, så kan det kun være værre, siger jeg. Jamen, jeg kan er I 100 på Damage. Er I 100 på, der er ikke en, der lige har løbet i skyggen bagud eller sådan noget? Jeg er ret sikker. Jeg er Nico, overhovedet ikke sikker. Damage. Nico, sagde du var tørst på mig? Ja. Jeg havde tabt, hvis jeg ikke havde stemt. Jeg følte hele tiden Eddie. Jeg følte hele tiden efter Damage. Fordi du var Bimse. Nico, jeg fandt det første lige hele tiden efter Damage. Ja, Nico hedder det. Jeg fandt det første lige sammen med Nico. Jeg følte hele tiden efter Damage, og han dræbte ikke nogen. Bussen for at skabe tillid. Like, der er no way, Ivan dræber én, mens vi går tre sammen. Vel, Ivan? Nej, selvfølgelig ikke. Det er derfor, jeg spørger. Helt 100 på, der er ikke en eller anden, der lige har doublet back eller sådan noget. Bare lige sådan altså, lynhurtigt eller et eller andet shit. Jeg er kun 100 på Demission, fordi det var ham, der jeg holdt mest øje med. Bare for, jeg havde én. Så det er ikke Demish. Ivan, hvorfor gør du det her mod os? Jeg tror det er værst. Like, vi var mega sus på Nico, right? Fordi han stemte på... Nej, det var Lasse, Eddie og Orange. Jeg skipper. Okay. Vi har råd til det. Jeg er god idé, Ja, bedre skib. Okay. Jeg skal i reaktor, og så skal jeg ned sidelong. Jeg mangler ingen task overhovedet. Jeg mangler de to sidste. Piss, man. Jeg var så tæt på den her. Værsinger har altid sagt, at han elsker at dræbe, når det er mørkt. Det har jeg ikke altid sagt på det første. Og du er eddermame hurtig på den report der, du er. Ja, jeg blev ved med at spamme den, fordi jeg vidste, der er en af jer, der ville dræbe en på et eller andet tidspunkt. Jeg løb bare og prøvede at undgå, at vi stakkede for det der, for jeg så ikke en skid damage. Jeg så overhovedet slet ikke, hvem det var. Se, nu skal jeg sige det. Hvem det var, der gjorde det. Ja. Jeg hoppede ikke ind i lyset. Det gjorde jeg heller ikke. Det gjorde jeg heller ikke. Okay. Det er noget, vi er langt med.
Jeg siger bare, jeg har ikke set The Mission dræbe en eneste. Fordi jeg hele tiden følte efter. Nej, hvilket betyder, at det er mig, der skal lave en 50. men jeg har jo hele tiden følt efter dig, så hvordan kan det være mig? Det er det. Fordi du har også kunne se mig, så det må være værsinger. Yes, det var værsinger. Er du 100 på den, Damish? Ej, men jeg nægter at tro på, at Jacob, han 1600 IQ af mig. Hvad? Okay, hvis det er, at det er mig, så sætter jeg pris på, at du siger, at det er 1600 IQ. Men legit, altså vi har aldrig spillet med Jacob før. Hey, du har spillet med mig. Ej, men det var dig, der fandt det der lige. I'm sorry, man. Hvilket lige? Vent, hvilket lige? Nej, det var mig, men det var via spammet. Lasse lige. Nej, runden før. Ja, det vil også hvor vi gik tre sammen. Ja, men Jacob... Og du finder lige der, hvor vi har gået. Men sagde Jacob ikke, at det var Nico, han var mest også på der før? Nej, det var dig, jeg sagde, at jeg var mest også på. Jeg var mest også på Nico. I mean, I'm sorry. Jeg har vundet dig. Det er så meget ved, mand. Jeg vidste godt, at jeg havde tabt der. Der manglede så få opgaver. Jeg misklikkede. Yes! Nej. En ting er, at Bimse misklikker. En anden ting er, at han siger, at han er der. Hvis du ikke har sagt noget som helst, Bimse, så var der ikke sket noget. Vi havde ikke set dig. Jeg kunne ikke engang se dig. Jeg kunne ikke engang se dig, Bimse. Hvorfor kan en postmand se så langt? Værsinger, jeg når lige at kolde ud på sådan... Hvor har du været henne? Det kan da ikke være, du siger. Og bare...